Hej. Det kan være dyrt og besværligt at mangle lys på sin trailer. Helle har løsningen. Helle har lavet en del forskellige sæt, clock and play, som vi kalder det. Sæt, hvor man får alt, hvad man skal bruge. Og det er samlet. Lygterne kommer med komplette stik bagpå, eller formonterede ledninger. Stikkene, de passer så, man har farvet dem, så man tager ikke fejl mellem højre og venstre. Stikkene kan være 13-polet eller 7-polet, alt efter hvad man ønsker. Længden på ledningerne, de her er fra 4 til 6 meter. Igen, fleksibelt. På 6 meter, jamen der følger selvfølgelig positionslygter med, så man kan lave en lovlig montering. Alt sammen, lige til at sætte sammen. Det eneste man skal, det er at lige vente traileren på siden og hæfte ledningerne fast og sætte lygterne på, så man kører det med en lovlig løsning. Og hvis man skulle være så uheldig og baller en lygte, så er det dejligt nemt at skifte igen plug and play. Ikke noget med at sidde og samle ledninger, som giver fugt og dårlige forbindelser. Der er selvfølgelig reflekser med, så man får helt nye fine reflekser til sin trailer. Som sagt, så findes de her i mange varianter. 4 meter, 7 pol, forskellige typer lygter, og de ligger alle sammen i et prisleje fra 1000 kroner og op efter. Afhængig af, igen, hvad man forventer og hvad man forlanger af sine lygter, og hvor langt kablerne skal være. Disse ting kan du lede efter og søge mere information i vores online-katalog, Heller Partnerwood. Værsgo.